velkommen til E45. Vi er ved at lege med lidt Festo luftcylinder. Og det er sådan, at allerførst så har vi et luftrør, der kommer ind fra kompressoren, som løber ud i en slange, som og så kommer den her og går ind i det her joysticks. Og så er der sådan nogle udlufter her. Her går det ind, og så når man stiller frem og tilbage på det, så går det så ud og ind af de her to slanger. Og de går så begge to op på sådan en luftcylinder. Og her er en automatisk udlufter, så den går automatisk, den går hurtigt ind og langsomt ud. Har vi byttet de her to, så er det været omvendt. Så man kan stille alt efter, hvor man, hvis man har den på en byggeplads eller lidt, om den skal hurtigt ud og langsomt ind, eller langsomt ind og så langsomt ud og så hurtigt ind. Eller hurtigt ud og langsomt ind. Så det når du trykker frem her, vi har stillet den til, når du trykker frem, skider den ud. Og det er det, jeg snakker om. Den kører langsomt ud, men den kan køre hurtigt ind. Vi kan også få den til, hvis vi bytter de her to luftindgange, så gør den køre hurtigt ind, eller køre langsomt ind og hurtigt ud. Man kan også trykke en gang, så kører den ikke kun lige lidt der. Så er det, når den får modstand. Det kan du lige vise. Når den får modstand, så stopper den sådan halvvejs eller sådan noget. Og det er sådan set vældig skægt at stå og lege lidt frem og tilbage med sådan en luftcylinder.